jeg synes, vi trænger til en lille pause måske. Fordi jeg har faktisk lige, jeg har lige fundet i mit arkiv sådan et billede, jeg tog her for nylig ved vandkunsten. Det er super, altså det var sådan, jeg tænkte, jeg vil gerne have, I ser det, sådan lige sige, hvad I synes om det. Fordi det var sådan, det er noget, jeg gør så tit for. Så jeg var sådan, jeg synes ikke, umiddelbart, det var sådan en pudsig stilling. Hvor er det mærkeligt. Det minder fuldstændig om det udflåede Benjamin har i hovedbunden. Så skulle du bare være lidt mere gulbrunt i det, og så lidt mere af det. Og så sådan lidt mere... Jeg har bare sådan nogle bedre af det. Klar, så du synes, en skulptur ligner din kammerats udflåede? Det er mere den der klat. Hvad er vandkunsten? Det her over. Det er det. Velkommen, store som små. Det der øjeblikket, I har ventet på. Kom med mig, ja, nu skal I høre, lad jer endelig af stjernerne forføre. Kig ind i skærmen. Åbn op, skønne kvinder. Nyd denne stund, inden det hele forsvinder. Billede, hvor er det blevet taget henne? Jamen altså, jeg kan forstå, at det er sådan et pudsig vinkel, men det er faktisk, altså det er taget lige ved vandkunsten, kan du se, sådan skråt ind. Jamen, jeg tror, det er faktisk deroppe bagved, jeg kommer til at arbejde, altså hvis jeg får jobbet der. Ej, hvor spændende. Ja. Jamen, hvad er det egentlig, det går ud på sådan helt? Jamen, jeg kommer til at arbejde med sådan noget shipping, så jeg kommer faktisk til at rejse hele verden rundt. Ej, er det rigtigt? Mm. Marco Polo var meget berejst. Han er jo sådan den helt store globetrotter. Man har skrevet sådan flere rejsedagbøger. Den ene hedder Naturens Tankemester. Okay, men hvis du så helt selv kunne vælge, hvor ville du så aller helst rejse hen, hvis det var? Jamen altså... set ud fra sådan økonomisk synspunkt, så vil jeg allerhelst til Kina, ikke? For der kan jeg jo der kan jeg lave den største avance og få flest penge ind. Så det vil nok være der, jeg helst vil hen, tror jeg. Og... Vi skal faktisk sejle, vi skal sejle rundt til alle mulige destinationer og handle, og så man bare prøver at tjene penge på den måde. Ja, det er spændende. Ja, det bliver rigtig godt. Philip, nu ser du sejle, ikke? Så ved du godt, at det er vigtigt, at man spiser grøntsager, når man sejler. Faktisk de gamle pirater og sømænd, og sådan, hvis de ikke fik nok grøntsager og kun spiste kød, ofte ved man jo et tørret kød, altså saltet kød. Det var ligesom det nemmeste at transportere derude på de syv have. Så spiser man kun kød og glemmer grøntsager, så får man skørp. Jo, men nu er det jo altså det er jo topmoderne tanker, og vi skal sejle rundt. Ja, men lige hvad, altså, man ved aldrig, så lige pludselig så så rasler tænderne ud i kæften, ikke? Vi skal i hvert fald have fået det helt sikkert. Jeg har lige taget nogle noter med, som jeg tænkte, at lige ved der her, den er til dig, Claus. Ja. Og den her, den er til dig, Clara, og den her, den er til dig, Philip. Og så tænker jeg, at vi måske lige kunne... læse dem til næste gang, og så lige... Ved du hvad, jeg synes egentlig ikke, teksten til det, jeg synes egentlig ikke er relevant. Altså, skal vi ikke bare droppe den, og så kalde den en dag, altså? Jo, det er relativt, men det synes jeg, ellers, tak for det, det var godt arbejde, altså, men ja, det var bare... helt sikkert. Den passer simpelthen bare lige igen i... Altså, jeg har faktisk taget mine egne noter, så det eneste er bare lige, at det er ikke med i klort. Men skal vi så ikke bare runde af? Sige tak for i dag. Jo. Yes. Jo, lad os det. Tager du den her måde? Ja. Super. Super. Jamen, og godt arbejde. Altså. Fint arbejde. Jo. Ja. Skal vi ikke følges ud? Jeg skal den vej. Jo, men jeg skal også. Jeg skal bare slås dig mig. Det er der tre følges. Super. Ja. Måske godt. Yes. Ja. Og vi ser på det, Astrid. Vi har fint tid. Der er længe tid. Hej. Hej, Astrid. Og
Finn Nørbygård var jo for nylig biografaktuel med en film, som ingen så. Så nåede vi, hvad vi skulle nå. Glædelig fastelavn, god weekend og på gensyn.